Jeg har valgt STX for fællesskabet og det faglige. Jeg har valgt STX for de almene dannende fag. Jeg har valgt STX, fordi jeg gerne vil læse medicin. Jeg har valgt HF, fordi jeg skal være brandmand næste år. Jeg har valgt HF for at få fagpakken vores. Jeg har valgt HF, fordi jeg vil være hurtigt færdig, jeg vil bare videre, og jeg vil gerne være skolelærer. Jeg valgte HF, fordi det er det, jeg skal bruge for at komme videre. Ja, jeg valgte STX, fordi jeg gerne vil have masser af muligheder. Jeg har valgt STX, fordi det var der, jeg følte på flest muligheder, og det var der, hvor jeg kunne møde flest forskellige mennesker. Jeg har valgt HF, fordi det var det, der gav mest mening for mig. Det, der er særligt ved HF-uddannelsen, det er, at den tager 2 år. Du skal også vælge en fagpakke. Der kan man vælge forskellige fagpakker, der toner i forskellige retninger, alt efter hvad det er for en job, eller hvad det er for en uddannelse, man skal ud til. Så hvis du gerne vil være sygeplejerske, så er det måske en fagpakke, du skal tage. Hvis du gerne vil være pædagog, lærer, eller ud at have en selvstændig virksomhed, så skal du måske vælge en anden fagpakke. På HF får du ingen årskarakter. Til gengæld så skal du til eksamen i alle fag. Nogle fag afsluttes allerede efter et halvt år, det vil sige, at man går til eksamen både sommer og vinter. Når du går på HF, så skal du også indstille dig på at lave både lektier og afleveringer. Det er altså en del af pakken, uanset hvilken ungdomsuddannelse man vælger. Så skal du selvfølgelig også øve dig i at skrive nogle større skriftlige opgaver. Det gør man både i første HF og anden HF, og målet er, at du skal blive dygtig til at lave akademiske opgaver, fordi det får du måske brug for i dit videre studieliv. STX er det almene gymnasium, og det vil sige, at man kommer til at arbejde med almene emner og med almen dannelse. Og det vil sige, at du kommer til at have fag af alle mulige forskellige slags inden for alle de forskellige hovedområder. På STX der har vi studieretninger, hvor du vælger studieretning efter hvilket fag, der interesserer dig særligt. Og STX giver jo adgang til alle videregående uddannelser. På STX der skal du også have andet fremmedsprog, ligesom du også skal have nogle kreative valgfag. På STX der får du årskarakter, og så er der eksamen i udtræk, som betyder, at du selvfølgelig skal være god til at gå til eksamen, men du faktisk også i løbet af de 3 år skal vise, hvad du har lært. På STX skal du forvente, at der er lektier, og du skal også lave afleveringer. Det er en del af at være studieforberedende ungdomsuddannelse. På STX vil du også møde større opgaver, som du skal lave både i 1.G, 2.G og 3.G. Det er også en del af det at blive klar til at studere videre. Nu har vi forsøgt at fortælle lidt mere om HF og STX, og vi håber, at du er blevet klogere på, hvad der er forskelle, men også ligheder mellem de her 2 typer af ungdomsuddannelser. Så god fornøjelse med dit valg. Det skal nok blive godt.